nogen idéer til at tale med? Nej. Jeg tænkte lidt på, at vi kunne starte med at fortælle om dengang, de mødte hinanden. Hvad siger du til det? Hvad synes du? Det er vel fint nok. Hvornår skal vi så øve? Det ved jeg ikke. Kan vi ikke gøre det lidt senere? Ej, helt ærligt. Jeg skal være i kirken kl. 15. Altså, rolig nu. Vi skal nok nå det. Hvordan tænker du, vi skal afslutte den? Det må du finde ud af, det var din idé. Okay, prøv at høre der. Til slut vil vi bede alle gæster om at rejse sig og hjælpe med at råbe tre korte og et langt hurra for brudeparret. Ja, det lyder fint. Vi kan også for at vise vores taknemmelighed og sige tak, fordi I har ført vores familie sammen og beriget os med nye familiemedlemmer. Yeah. Ja, jeg kan lige fortælle det. To sekunder. Kan vi ikke gå ind på dit værelse og øve det igennem? Tag den roligt, vi har masser af tid. Det bliver vi jo ikke ved med at have. Nej, men jeg har andre ting at tage mig til lige nu. Var meningen ikke, at vi skulle lave den tale sammen, eller hvad? Er du bare helt ligeglad? Er den tale virkelig så vigtig? Selvfølgelig er den vigtig. Vil du ikke vise din mor, hvor glad du er på hendes vegne? Jeg er da bestemt glad på min mors vegne, men jeg gider ikke stå og takke for en familie, jeg ikke har bedt om. Det er jeg da heller ikke, men vi bliver nødt til at gøre det for vores mødres skyld. Altså forstår du det slet ikke? Det er ikke vores mødre. Jeg har min mor, du har din mor, og vi bliver aldrig en familie. Kære mor og Susanne, jeg er utrolig glad for, at vi alle er samlet i dag for at fejre jeres kærlighed.